og demonstrere Ishøj Ungdomsskole, så vil der nede i den anden ende af bassinet blive undervandsforhindringssvømning gennem ringe. Vi har her lederen Bjørn Kyster ved siden af mig, og jeg vil gerne høre noget om, hvad er undervandspolo, Bjørn? Ja, undervandspolo er modsætning til almindelig vandpolo, noget der foregår nede i bunden. Og under normale omstændigheder skulle det foregå på minimum til vand, ifølge de regler, der er lagt. Og det på et andet tidspunkt er det blevet anerkendt af Dansk Idrætsforbund, der afholdes officielle konkurrencer, som fuldkommen på lige fod med så mange andre sportsgrene. Og selve det, man anvender, er en bold fyldt med en saltvandsopløsning, således at den er tungere end en almindelig bold, der, og derved falder på bunden. På hver sin ende af bassinet er placeret et spand, hvor i det gælder om at få lagt bolden, således at man derved har skudt mål i parten. Et almindeligt undervandspolohold består af 5 mand plus normalt 3 udskiftningsspillere. Vi har her, da vi er forholdsvis nystartet her i Ishøj Kommune, stiller vi kun med 4 mand på hver hold, og vi kan på nuværende tidspunkt ingen form for turneringer. Siger man ikke engang, hvad? Hvis der nu foregår noget urelementeret nede på bunden, altså, hvordan kan man se det? Det ser man på en måde, at der er almindeligt 2 dommere til at dømme kampen. Den ene han sidder med et dykkerflasker nede på bunden, og den anden han svømmer rundt i overfladen. Det har vi på grund af kedelig uheld, så jeg måtte ryge i dag, og jeg vil gå op og prøve at holde nogenlunde øje med, hvad der foregår på bunden. Det er således, at reglerne er faktisk meget enkle, i det alt er tilladt over for den mand, der har bolden, undtagen og rive i hans udstyr. Det er således hverken tilladt at fjerne hans briller eller at hive badebukserne af ham. Man lover ham fast, så han ikke er i stand til at bevæge sig, men lige snart han slipper bolden, skal man klippe på manden af hensyn til at gå op og have noget luft. Ja tak, Jørgen Kyster. Det med badebukserne var jo en eller anden, der hører. Vi er klar til at starte kampen, og jeg tror, at bassinet ikke er så dybt, at vi næsten kan følge det. Der beklager vi meget nede i den anden ende, er man nok ikke i stand til at se det. Men dernede har man jo svømningen, undervandsforhindringssvømningen gennem ringe. Og så er altså spanden anbragt nede på bunden, og så skal vi have bolden givet op. Og det, den er vist nede på bunden, bolden, ikke? Ja, bolden placeres på midten, nede på bunden, og så skal alle skal tilbage til deres bassinkant, og derefter bliver spillet fløjtet i gang. Og det vil sige, så gælder det altså om at få fat i bolden hurtigst muligt, og få anbragt den i modpartens spand, det kan jeg regne ud. Og det er med svømmefinder, og det er med snorkel og det hele. Ja, der er vist et angreb, der føres igennem i øjeblikket. Ja, der var mål. Vi kunne alle sammen se, at bolden kom ned i spanden, ikke? Stillingen 1-0. Og så skal vi have bolden ind på midten igen, ned på midten. Det er jo noget, der er kolossalt krævende, det vil jeg da synes, det er. Store krav til udholdenheden. Men så er vi altså klar igen, nu ligger bolden ned på midten, og så fløjter Bjørn i fløjten, og så svømmer man ud efter den.
Men man skal jo også have nogen hjemme til at forsvare. Og jeg ser også, at Ishøj TV er i gang med at sende herfra. Jeg kan på den skærm, jeg sidder herovre og følger, næsten se, hvad der foregår under vandet. Ja, så er der mål igen. Og Ole skal lægge bolden ud på midten. Men hvordan går det ned i den anden ende af bassinet, hvor man er i gang med undervandsforhindringssvømning gennem ringe? Også en af de nye ting inden for svømningen. Man skal jo hele tiden prøve på at forny sig, skabe noget nyt, som kan få fornyet interesse omkring det våde element. Der er hård kamp om bolden i øjeblikket, kan jeg se. De sparker og flår hinanden, ikke sandt? Og der dystes til den store guldmedalje. Vi ved jo, at der her i kommunen er en grønlandsk skole, og der er mange grønlændere, der synes, det er vældig interessant med denne form for idræt, undervandspoloen. De er med i Ishøj Ungdomsskole, deltager med liv og lyst. Så føres der et angreb frem, kan jeg se, og man går her tilbage for at forsvare. Man må gerne slå med halen, har jeg hørt. Ja, der er mål igen. De klarer sig godt, dem har de sorte huer, hætter. Jeg tror, de fører med Bjørn. Hvor meget fører de med nu? Er det 3? 2-1 er stillingen. 2-1 er stillingen. Og ned med bolden på midten. Der er hård kamp nede ved dette mål her for at udligne. Og det lykkedes, kan jeg se. Så er stillingen 2-2. Skal vi lige, Bjørn, spille til det afgørende mål måske? Ingen protester. Altså stillingen er 2-2 her i undervandspoloen. Og lad os se, hvilket hold der kan score det afgørende mål, eller ja, så går det løs. Og ned og få fat i kuglen, og så hen mod modstanderens mål. Det er de gule, der angriber i øjeblikket. Og et par ordentlige bask der, hva'? Og så går de gule frem til angreb, eller de orange frem til angreb. Der er hård kamp om bolden.
Jeg synes, der er frispark. Han bruger jo armene. Så kommer de sorte igen. De gule. Der var bolden over vandet. Der så vi den. Ja, det lykkedes for de gule at få anbragt bolden i de sorte spand. Og så er stillingen altså 3-2, og så siger vi tak til Bjørn Kyster og for de udmærkede deltagere i denne nye gren inden for svømningen. Men altså resultatet 3-2 til de orange gule. Tak for det. Og også et klap til vores deltagere nede i den anden ende af bassinet, der har vist undervandsforhindringssvømning gennem ringe. Og det er altså Ishøj Ungdomsskole, der har gennemført disse specielle hold. Og det viser sig, at der også i kommunen er interesse for denne form for svømning for idræt. Ja, vi skal i gang med synkrosvømning. Og det er idrætsforeningen TI Frederiksberg, der viser deres evner på dette område, og de er jo fremragende, eftersom de jo har været danske mestre og nordiske mestre i mange, mange år. Man kalder det også for kunstsvømning. I det, der hedder synkrosvømning, er der bestemte regler opstillet inden for det internationale svømmeforbund. Man skal være en dygtig svømmer og samtidig have ører for musik. Der udføres forskellige øvelser samtidig af deltagerne. Og her har vi deltagerne i duo. Det er Lone Jensen og Charlotte Holm Larsen. De er danske juniormestre og udtaget til juniorlandsholdet mod Sverige og Norge i næste måned. De er meget dygtige begge pigerne. Konkurrenceformen minder mest om kunstskøjteløb med indledende figurkonkurrencer og efterfølgende frie programmer i takt til selvvalgt musik. Og da størstedelen af konkurrencetiden har deltagerne hovedet under vandet og benene højt over, er det nødvendigt, at de kan høre musikken. Også under vandet er der derfor i denne moderne svømmehal monteret højtalere. Dertil musikken Le Patineur, og den skal vi have gennem højtaleranlægget. Thank you.
Tak til Lone Jensen og Charlotte Holm Larsen for en strålende præsentation af, hvad man forstår ved synkrosvømning inden for duoen. Tak for det, Lone Jensen og Charlotte Holm Larsen. Meget, meget dygtigt udført. Ja, så skal vi i gang med udspring. Og der vil jeg gerne bede alle tilskuerne om at rejse sig og gå over til udspringsbassinet. Det ligger modsat tilskuerpladserne. Ja, velkommen til udspringsbassinet. Vi kan se, der er 3 meter, 3 vipper. Der er en 1 meter vippe, så er der en 3 meter vippe. Begge disse vipper er med fjedrene afsæt, og så er der en 5 meter vippe. Og det vi skal se nu, det er dygtige springere fra Ishøj Svømmeklubs springafdeling. Og denne springafdeling er ganske ny. Den er kun få dage gammel. Men alligevel er der en vældig interesse. Der er allerede mellem 60 og 70 medlemmer, springere, der har lyst til at være med i denne gren. Vi kan da fortælle, at Ishøj Springklub allerede har deltagere ude omkring. Man har i det øjeblik nogle af de bedste ved en opvisning i Næstved i dag. Jeg har ved siden af mig en af vores dygtigste springere gennem mange, mange år, Søren Sveistrup. Og jeg har fået her en liste af Sveistrup, der fortæller mig, at det første vi skal se, det er Michael Hoflund, der fra 1 meter vippen foretager halvanden forlæns salto. Værsgo, kom indenfor, Michael. Ja, det var udmærket, Michael. En lille smule overslag til sidst, men lad os ikke tænke på det. Det var godt nok, det skal nok. Der er de store evner. Så skal vi se Jesse Sørensen i et forlæns hovedspring. Hoftebøjet på 1 meter. Ja, absolutte talent også. Måske lidt mere lodret op i luften og lidt mere lodret ned i vandet, men det kommer. Så skal vi have sjællandsmesteren, Dan Jacobsen. Han kommer fra Albertslund, og det er forlæns hovedspring med straks fra 3 meteren.
Det var meget smukt. Meget smukt. Kom næsten lodret lige ned i vandet med strakt vrist. Der var næsten ikke en krusning på vandet. Så skal vi have Jørgen Olsen med et tyskerspring hoftebøjet oppe fra 5 meteren. Ja, det var også pænt. Det er en af bademesterne. Så skal vi have fat i Dennis Albæk, der fra 1 meteren viser forlæns salto. Værsgo, Dennis. Der var vist en lille smule forkert der. Det er godt, vi ikke har de 5 dommer, vi plejer at have, eller 7 dommer. Men modet var der i hvert fald. Udmærket skal nok komme. Så er det Per Flem Glemming, der viser et forlæns hovedspring, hoftebøjet fra 5 meteren. Ja, han er på vej. Ja, vi kigger roligt ned. Tag det roligt, Flemming. Absolut meget smukt. Det var fornemt. En fin hoftebøjning, udmærket forlæns hovedspring. Vi skal se Sanne Larsen med hovedspring fra 1 meteren. Ja, bare en lille smule mere op i luften, så er den der Sanne helt oplagt. Kan nok gå vældig fint. Så har vi Preben Petersen fra 3 meteren. Halvanden forlæns salto. Udspring, det er jo en spændende leg med tyngdeloven. Ja, det var også godt. Absolut. Ja, så er det... Nej, det er Palle Christiansen. Vi skal se Palle Christiansen. En isander sammenbøjet fra 1 meter. Der skete der noget i hvert fald. Så kommer Dan Jakobsen fra SSU med halvanden tyskersalto fra 3 meteren. Det er en idræt, som kræver en meget, meget stor fortræning. Og man skal altså have gode nerver. Rytme og elegance skal jo forenes. Ja, han nåede det hele. Og så skal vi igen kigge op på 5 meteren. Der kommer Michael Christensen med forlæns hovedspring hoftebøjet. Lidt bedre hoftebøjning måske, men godt lodret ned i vandet. Absolut behersket. Der findes over 100 godkendte udspring. Det var... Så vi skal igen kigge op på 5 meteren, der gør Flemming Petersen klar sig til tyskerspring hoftebøjet. Ja, måske lidt for meget svag i ryggen i det øjeblik, han nåede vandoverfladen, men godt, absolut godt. Vi skal kigge ned på 1 meteren. Her gør Henning Jørgensen sig klar til et strakt hovedspring. Ja, frisk og kraft, det skal jeg love for. Vi skal se på 3 meteren. Her gør Vibeke Johansen sig klar til en baglæns salto.
Nå da, der sker noget nu. Man skal vente til alt er i ro. Slet ikke forhaste sig. Det kneb lidt med opspringet. Det blev til lidt af det, vi i gamle dage kaldte for et maveplaster. Vi skal se Randi Andersen fra indmeteren i en forlæns salto. Værsgo, Randi. Ja, det var udmærket. Det var godt, Randi. Så kommer Michael Hoflund igen, denne gang med en dobbelt forlæns salto fra 1 meteren. Ja, det kommer næste gang. Og vi skal have Dan Jacobsen med halvanden forlæns salto fra 3 meteren. Man skal benytte det fjedrende afsæt. Godt op i luften, ja. Se, der var netop det rigtige opspring. Læg mærke til, hvordan Dan Jacobsen kom virkelig godt op i luften. Så han kunne nå den halvanden salto, inden han nåede vandet. Så skal vi se Michael Hoflund og Jørgen Olsen lave et dobbelt spring. Jørgen Olsen og Palle Christiansen. Dobbelt halvanden forlæns. Fra 5 meteren. Det er jo sådan, der i udspring findes 6 forskellige grupper. Forlæns, baglæns, isanderspring, tyskerspring, skruespring og håndstandsspring. Ja, halvanden forlæns. Og det er så Jesse Sørensens tur fra 1 meteren. Skal vi have en baglæns salto? Bare vent til du føler dig tilpas til lige at springe. Og næste gang ved jeg, at du husker at opspringe lidt bedre. Det er godt nok, min pige. Og så Michael Christiansen, baglæns salto fra 1 meteren. Det er dejligt at se, at man allerede nået så vidt frem i udspringsafdelingen inden for svømmeklubben, at man kan præsentere så mange springere. Og så skal vi se Dan Jacobsen med en strakt i sander. Det er fra 3 meteren. Her har vi også klaret os godt ved olympiske lege. Vi kan måske huske, at Stefanie Fryland Clausen vandt guldmedalje i strakte spring i Antwerpen 1920, men nu forløbet var vendt Dan Jacobsen. Meget, meget, meget smuk spring. Det var alt perfekt udført. Læg mærke til, hvordan han benyttede selve vippen, hvor højt han kom op i luften, havde masser af tid til at udføre springet. Det var virkelig godt at komme lodret ned i vandet med strakt vrist. Det var godt. Palle Christiansen skal med håndstand fra 5 meteren. Håndstand, der skal man roligt vente til, at man står sikkert i håndstanden. Alt for mange starter for hurtigt, men man skal have ro over sig i det øjeblik, man går ud. Ja, det gik fint alligevel. Udmærket. Forresten vandt jo Birte Christoffersen i London også bronzemedalje i udspring fra tårnet. Så kommer ifølge Søren Sveistrup her ved siden af mig Dan Jacobsen igen. Han er fra Albertslund, og han viser nu 2,5 salto forlæns. 2,5 salto forlæns.
Vi nåede det hele. Virkelig godt lavet. Dan Jakobsen, meget, meget fint afsluttende spring. Vi siger tak til springerne for udmærket demonstration. Jeg synes, der er masser af muligheder for, at springklubben inden for Ishøj Svømmeklub kan klare sig. Vi vender tilbage til vores tilskuerpladser. Der sker mere over i bassinet. Vi skal i gang med formationssvømning for hold. Også noget meget smukt. Ja. Ja, en hjertelig tak til tilskuerne, fordi de glæde, de springglade unge mennesker ved at bevæge dem over til udspringsbassinet. Det vi skal i gang med nu er anden afdeling af synkrosvømningen. Vi så før en duo, nu drejer det sig om formationssvømning, holdsvømning. Og de fire deltagere, vi skal se i denne formationssvømning, fra ITI Frederiksberg er Lone Jensen, Charlotte Holm Larsen, Jane Petersen og Gitte Rosén. De er Danmarksmestre, junior Danmarksmestre i denne gren. Her har vi de fire dygtige unge damer. Og de foretager formationssvømningen til musikken Fatinitsa,
som jo er skrevet af Frans von Suppe. Ja, og vi er klar. De fire damer er klar, og jeg overgiver mikrofonen til musikken. Ja, tak til Lone Jensen, Charlotte Holm Larsen, Jane Petersen og Gitte Rosén fra ITI Frederiksberg. Vi kan glimrende forstå, at de fire er danske mestre inden for denne gren af svømningen, så strålende som dette foregik her. Tak for det. Mange tak. Ja, det næste på programmet, det bliver vandpolo. 10 minutters vandpolo. Og målene er allerede stillet op. De skal være i en bredde af 3 meter, og der skal være 90 cm fra vandet op til overliggeren. Her kommer de kampivrige tropper ind på banen, fyldt med kampmod og kampvilje. Det er to hold. Det ene er fra KFUM og USG, og det andet er fra Triton og fra Kvik. Og der spilles altså 2 gange 5 minutter. Det er ikke helt efter reglerne, men vi skal heller ikke
være her hele eftermiddagen. Dommer i kampen er Poul Vix Frederiksen fra Københavns Svømmeunion. Og jeg vil bede Poul Frederiksen om at overtage kommandoen. Der kommer han, den strenge mand, med det sorte og det hvide flag og den gule bold. Vi er klar til at begynde spillet. Hop i vandet, Svende. Vi skal have... Og et vandpolohold består jo af 7 spillere i vandet. Men der er 4 udskiftningsspillere på bassinkanten. Og målets bredde er altså 3 meter. Og fra vandoverfladen op til overliggeren skal der være 90 cm. Der er noget med vanddybden her, der ikke passer rigtigt, men det tager vi ikke så tungt. Vandpolo har jo været spillet i Danmark i mange, mange år. Jeg tror, den ældste klub inden for vandpolospillet er Poloklubben af 1908. De spillede på det gamle Helgoland i Svanemøllebugten. Og der er naturligvis ret strenge regler inden for vandpoloen. En spiller må kun angribes, når han holder bolden. Der må kun gribes og kastes med en hånd. Og det siger sig selv, at det er en meget, meget krævende idrætsgren. Ikke alene skal man være en dygtig svømmer, men samtidig skal man have kræfter, man skal have kunne skyde og være besiddelse af kamplyst. Så er vi altså klar, så ligger vi klar til at starte de to hold. Hvem kommer først ud til den bold, som Frederiksen spiller i vandet nu? Og så må der startes. Det er de blåhættede, der angriber, og det er Kvik. Triton er desværre ikke kommet, så det er et helt hold fra Kvik. Den ligger godt placeret, nu er det bare et spørgsmål. Der er dømt 4 meter straffekast. Der er en linje, en 4 meter linje, som markeres ved bassinkanten. Man skal tilbage bag linjen, inden kastet foretages. Ja, den sad ved brav, og det vil sige, at KFM og USG nu fører med 1-0. Så er det Kvik, der angriber. Ja, der er frikast deroppe. Kvik i angreb stadigvæk. Og der må være frikast til Kvik. For uelementeret spil. Der blev afsæt fra bunden, det må man heller ikke. Frikast til KFM USG. Der er jo både hjørnekast og målkast i vandpolo. Og så angriber vores, det er straffekastscoren, der har den. Ja, det er godt lavet. Udmærket samspil i KFM og USG. Der kan også dømmes, ligesom i håndbold, kan der dømmes nøl, hvis man holder for længe på bolden.
Ja, der er frikast til de blå, og så er der angreb her fra Kviks. Der er frikast til hvid. Hvad gør vi så nu? Ja, rolig. Der er hjørnekast. Og det tages fra det, der hedder 2-meter-linjen. Og så igen ud til vores ven derude. Så er spørgsmålet, vil han skyde med en aflevering? Og så lidt hurtigt udkast. Frikast til blå, til Kvik. Og så er der godt samspil her, nu har Kvikkerne chancen for at score. Er der nogen inde på midten til at få bolden? Har nogen afleveret til, eller skal han selv? Og der blev han dykket for voldsomt. Hvad er der dømt? Der er en hvid, der er udvist for ureglementeret spil. Nu er han ude af spillet i 45-20 sekunder. Han står bag linjen dernede. Så har Kvik altså chancen, de er en spiller flere i vandet. Nej, ikke skyde endnu. Og så udspiller dem, ja. Så må du gerne skyde. Ja. Stillingen 1-1. Der er pause, de første 5 minutter er gået, og der skiftes bane. Ligesom i håndbold er der meget strenge regler. Hvis man ikke behandler dommeren rigtigt, hvis man bare ryster på hovedet af dommeren, så bliver man taget op af vandet. Der skal være disciplin. Frederiksen er en meget streng dommer. Ja, vi er klar til de sidste 5 minutter. Stillingen er 1-1. Hvem er hurtigst? Ja, det er USG KFM. Og tilbage til bolden. Det er den sædvanlige taktik, der benyttes. Så går forsvaren roligt frem og placerer bolden. Ja. Har vi... Der er frikast til hvide. Ja, udmærket baghåndskast. Og så fører Universitetet USG med 2-1. Det er idræt, der kræver en ganske god kondition. Hele tiden skal man være i fart. Hele tiden skal man placere sig. Man kan ikke fære den. Man skal være med i spillet hele tiden. Alle mand skal være med. Også forsvarerne. Og så gælder det om at have en god balance. Nu er der en chance, kan vi spille. Der ligger 2 fri herovre. Nej, der ligger jo en mand fri derovre. Nummer 4 er fri. Så ankommer vi igen. Nej, ikke skud. Jo, den kommer over målstregen, så det vil sige, at i øjeblikket fører Kvik med 2 mål mod 1.
2-2, undskyld. Det står også på tavlen dernede. Og så angriber Kvik, og det ser godt ud det her. Der er flere spillere fri. Han kan aflevere til. Aflevere nu, aflevere. Sådan. Sådan skal det gøres. Så fører Kvik, det var et udmærket angreb. Dejlig balance i vandet fra målskyttens side. Beherskede det. Så fører Kvik med 3-2. Så har vi chancen igen. Virkelig fik spillet. Så er Kvik i angreb. Han skal gå alene. Godt klaret, målmand. Ja, så Kvik i angreb. Og så er det med at komme hjem og forsvare i en fart fra Kviks side. Han svømmede under vandet og dukkede op lige foran ham. Derfor fik Kvik dette frikast, ja. Og svøm spiller sig så fri, og går du selv? Ja. Og det var Kviks fjerde mål. De fører nu med 4-2. Et udmærket gennemført angreb. Fornuftigt. Ja, der var det, der hedder afsæt fra bunden. Det må man ikke. Selvom det er fristende. Ja, der er scoret. Det var Michael, der scorede og reducerede til 4-2. Så har... Ja, vel. Målet er annulleret. Og Kvik i angrebet, der lå en mand i 2-meter-feltet. Så skal vi have et bagholdskast. Se dig for. Det foregående mål blev annulleret, fordi der lå en mand inden for 2-meter-grænsen. Og der må være straffekast fra 4-meter-linjen. Straffekast til Kvikkerne. Og ligesom i fodbold skal det kastes, selvom tiden overskrides. Og så er kampen slut. Den endte med sejr til Kvik på 4-2. Ja, virkelig en udmærket demonstration af vandpolo. Tak til vandpolospillerne for en udmærket præsentation af dette spil.